going to Danish. Det er en stor fornøjelse for os at åbne Jeff Wall-udstilling. Det har været et længe næret ønske. Selvom vi har vist det før, så har vi fulgt hans produktion i mange, mange år. Vi har været på jagt efter et billede til samlingen. Lad mig røbe det med det samme, fordi det er en af de store begivenheder i forbindelse med denne udstilling. At det lykkedes at erhverve det første værk af Jeff Wall til Louis Anders samling, altså ikke det første værk, det er fra lavet, men det første i vores samling. Vi havde ikke kunne erhverve sådan et billede uden Ny Carlsbergfondet, som i det her tilfælde er trådt til på generøseste vis, så det er vi selvfølgelig også utrolig taknemmelige for. Og for i de her store, afgørende værker til samlingen er meget, meget vigtigt for Louis Anders. Det er ikke noget, der sker hver dag eller hvert år, men i det her tilfælde lykkedes det altså. Selvfølgelig også hjulpet af den udstilling, som I ser her i dag. Når I kigger rundt på alle de her billeder, så handler de jo om noget. Og så kan det være, at I får den tanke, hvor er det mærkeligt, at vi ikke giver publikum en hjælpende hånd. Hvorfor er der ikke en lille planche, som fortæller, hvad de handler om? Fordi det er jo ikke så nemt lige umiddelbart at se. Eller måske er det nemt umiddelbart at se, hvad de handler om. Måske er det bare ikke så nemt så i dybere forstand at se, hvad de handler om. Så hvorfor er der ikke en lille pædagogisk didaktisk planche, som vi nu ser så mange steder i museer? Det er der ikke, fordi det er magtpålæggende for Jeff Wall, at vi skal lære at bruge vores egne øjne. Og på en meget sjov måde, så føjer han sig ind i en gammel tradition på Louisiana på det her punkt. Tilbage i Knud W. Jensens tid, jeg husker det selv, da jeg kom som, både som kritiker og som besøgende på museet i 80'erne og 70'erne og så videre, så undrede det mig til, at der var den her meget puristiske omgang med billederne. Der hang bare et billede, og så stod der Maurice Louis, født 19 der det, død der det. Og så stod man der på Herrens Mark. Ikke et ord om, hvilken periode Maurice Louis' maleri hørte hjemme i, og hvad det ellers lignede, og der stod heller ikke, hvad det var lavet af. Det måtte man også gætte. Og det var noget, som Knud satte meget højt, at mennesker skulle drives rundt af nysgerrighed, og så skulle de drives ind i billederne på billedernes præmisser, og ikke så meget på alle de oplysninger, der findes rundt omkring dem. Det er et princip, vi har fulgt i den her udstilling, som sagt, efter kunstnerens eksplicite ønske. Og jeg synes, der er en god pointe i det. Meget af den billedkultur, der florerer i dag omkring os, er jo fuldstændig informationsbåret. Det vil sige, at den handler så tydeligvis om noget ganske bestemt. Eller også er den pop, altså ikke nødvendigvis i negativ forstand, men sådan helt forstået tilbage til popkunsten, altså hurtigt aflæselige emblemer eller trademarks eller udtryk for ting, som vi øjeblikkeligt genkender. Målt på det, så er de forholdsbilleder en helt anden slags billeder. Det er billeder til fordybelse. Det er billeder, der tager tid at se på. Jeff sagde i går, da vi stod foran et eller andet billede, så sagde han, there's so much stuff in the world. Altså hele den her forskning om, at verden er ikke bare lige tilgængelig, den er jo fuld af ting. Så når I ser en ødelagt kuffert ligge på jorden inde i det lille rum, eller I ser det der, poultry, altså der forbereder kyllinger herovre, ikke? Så er en af pointerne selvfølgelig, hvor helt ekstremt massiv verden er fyldt op af ting og genstande og små funktioner og små meddelelser. Så bliv hængende i de billeder der på bedste vis, og prøv at se, hvor lang tid det egentlig tager at se et billede til ende. Som museumsmand synes jeg, det er en helt afgørende dyd med de her billeder, og på den måde rækker de jo ud over sig selv. De fortæller noget om, at det at gå på museum, det er at stille sig til rådighed for billeders helt uhyre sammensathed, deres kompleksitet, deres historie, deres komposition, deres skønhed. Alt tæller her. Det er faktisk et reelt eksisterende sted i verden, hvor Jeff har siddet i en bil med mørklagte ruder og telelinser og fotograferet adskillige aftener. Alle de her fotos er ikke det foto her, men det er så kildemateriale til at lave et billede, der handler om det her sted. Da man ikke kunne fotografere det her sted om aftenen, fordi så skulle man fx stå på gaden, så har Jeff Wall i sit atelier genopbygget den her natklub. Jeff Wall, han har støbt de her søjler i støbejern, han har lagt asfalt, han har lagt et rigtigt fortorv, slidt og gammelt, med rigtigt. Det hele er rigtigt. Altså det er jo realisme på den måde, at alt er virkeligt i billedet. Det er bare en virkelighed, der nu er fordoblet et andet sted. Så har han forsynet hele facaden med et baglokale,
hvor der reelt er sprut og høj musik. Og så har han indforskrevet en lang række mennesker til at komme til den aften og være, som om de var på en natklub. Men lige så robust hverdagsagtigt i realismen, som natklubbilledet var derovre, som Poul Erik pegede på, så må man jo sige, at sådan et billede som det her kendetegner en lidt anden strategi. Det er ikke sådan, at vi straks tænker, han er lige kommet forbi, og så har han set den her mand. Det er vigtigt at forstå i forhold til Wall, at fotografiet, som han bruger som medium, og hans fortællinger, de kan starte mange steder. De kan starte med noget, han har set, når han kommer kørende i en bil, og så tænker han, hold da op, det der, det er vigtigt. Der er noget der. Og så går han i gang med en eller anden rekreation af det. Måske 5 kilometer væk med de samme mennesker under andre omstændigheder. Men det kan også komme ud af noget, han har læst, altså en litterær ting. Og billedet her, som jeg kan huske, gjorde et meget, meget stort indtryk på os, da det blev vist på dokumentarudstillingen i Kassel, og som hedder efter Invisible Man af Ralph Ellison, er altså et værk, der kommer ud af en litterær sammenhæng. Den usynlige mand i billedet, som jo så magisk er fremkaldt her, er en sort mand i Amerika, og vi er i de umiddelbare efterkrigsår, og Jeff følger forholdsvis nøje prologen, hvor vi forstår, at denne mand er blevet usynlig i det amerikanske samfund på grund af sin hudfarve, og at han så at sige falder i et hul og etablerer en huleagtig tilværelse dernede, hvor omkring 1400 LP'er oplyser ham, illuminerer ham. Og det er så de andre strøm, han tapper, således at han bliver så at sige synlig, og de andre, som har undertrykt ham, betaler for det. Det er klart, at som det har en scenisk karakter, som er en anden. Og det den spændvidde er det vigtigt at få med, når man tænker på Walls værk.